For at have en høj daglig tilvækst og spare foder, så er det vigtigt, at der er nogle ting, man gør, når man tømmer stalden. Det vil sige, at man starter allerede, når man har taget den sidste gris ud, med at få klargjort til næste hold. Der er nogle ting, der skal gøres. Det er at få tømt stalden, få den gjort ren, så skal den desinficeres, den skal tørres ud, og her eventuelt ved varme. Og så har man virkelig muligheden her for også at få repareret stalden. Det vil sige, at man kan få tjekket vandet, man kan få tjekket al ventilation, man kan få tjekket inventar og gulvet. Når man skal starte med at tømme stald, så stopper man ventilationen, når den sidste gris har forladt stalden. Man skal så have foret skravet ud af forautomaterne, for alt det møg, som ligger på gulvet, for det fjernet. Derefter så kan man lave første vask, og som vi kan se her, der bruger man så en robot til at gøre det. Robotten gør, at den fjerner alt det, der ligger det grove vask, og det sparer rent faktisk personale for at lave et stykke hårdt arbejde. Når man har fjernet alt møg og for i krøbberne, så skal man have sat i blø. Og her der er det vigtigt, at man bruger en blødsætning, som giver små dråber frem for store dråber. Små dråber laver en bedre i blødsætning. Men det vigtigste af alt er faktisk tiden, man sætter i blø, og tiden imellem, at vandet bliver sprøjtet ud. Eksempel kunne være 1 minut med vand og 10 minutters pause. Når i blødsætningen er gjort, og man skal til at lave første vask, så kan man bruge en robot, som I ser her. Robotten gør, at den fjerner alt det grove, og man rent faktisk sparer noget personale og skåner personalet. Når første vask er færdig, så kommer man sæbe på. Så vi kan se her, så bliver der lagt sæbe ud på gulv, på inventaret, på forautomater, og I kan se op 1,5 meter op ad væggene bliver der også lagt sæbe ud. Sæben gør det, at den opløser fedtet, og det bliver nemmere at vaske rent, når man skal vaske anden gang. Når sæben har siddet en time, så kan man begynde at vaske anden gang. Og her der skal man så være rigtig grundig med at få vasket. Som I ser her, så har jeg peget på nogle steder, som man skal være særlig opmærksom på at få vasket rent. Efter anden vask, så laver man det, man kalder en vasketjek. Man kontrollerer lige, om man har fået vasket de steder, hvor der kunne sætte forskellige ting. Som vi kan se her, så bliver der lige følt med en finger. Når så man har kontrolleret, så får man vasket rent til sidst med at få tømt krybber, vandautomater, drikkenibler, og til sidst slutter man så med at vaske gangen. Efter vask, så skal man have desinficeret. Og her der er det vigtigt, at man ligesom tænker, man skal desinficere, når stalden den er halvtør. Mange gør den fejl, at de venter til stalden den er helt tør, og så har man faktisk øget mængden af bakterier, og så skal man bruge alt for meget desinfektion. Så efter vask, fjern det overskydende vand, desinficere, når stalden den er halvtør. I kan se på billedet her, der ligger et gulv, hvor vandet er fjernet, men den er stadigvæk fugtig. Det er en god ting at desinficere på det tidspunkt. Desinfektionsmiler virker bedst over 12 grader. Hvis de er under 5 grader, når man desinficerer, har det ingen effekt. Og den bedste desinficering, man kan få, det er faktisk 10. Jo mere 10 vi har til at tørre ud, jo bedre virker desinfektionen, og jo bedre ren staldform. Nu er det så tid til at få stalden tørret ud. Når man skal tørre stalden ud, så fjerner man lige det sidste overskydende vand, der ligger. Hvis temperaturen er over 20 grader, så kan man faktisk bruge ventilationen til at tørre ud med. Hvis temperaturen er under 20 grader, så er man nødt til at bruge nogle form for varmekilde. I tilfældet her, der kan man bruge en oliebrænder. Man kan også vælge at bruge 2 mindre oliebrænder. Og en fingerregel siger, at man skal bruge ca. 1,5 liter olie per kvadratmeter. En stald den er tør, når gulvtemperatur og inventar har den samme temperatur. Og man kan altid kontrollere, om en stald den er tør ved at bruge avismetoden. Man tager en avis og lægger ud på gulvet. Efter en time så kontrollerer man, om der er vådt under avisen. Hvis der er en våd plet under avisen, så er stalden ikke tør, og så må man tørre noget mere. Det er også altid en god idé at varme stalden op til 2 grader mere end der, hvor grisene kommer fra. Så hvis de kommer fra en klimastald, hvor sluttemperaturen var 20 grader,
så vil jeg varme slagtningsstallen op til 22 grader, inden jeg sætter grise ind. Samtidig med, at man gør rent og tørrer ud, så har man virkelig også mulighed for at få repareret, hvis der er nogle ting, der er gået i stykker. Man skal specielt være opmærksom på ventilation, på luftindtag, luftudtag. Som I kan se på billedet her, så er der nogle luftindtag, som er i stykker. Det er en god idé at få repareret. Man kan også i samme ombæring få tjekket vandsystemet, få vandet gjort rent. Her bruger man syre til at rense vandnibler med. Man skal også lige være opmærksom på, er der noget inventar, nogle gulvflager eller andet. Hvis der er, så skal man sørge for at få det repareret nu, inden man sætter grise ind igen. Når man kontrollerer vandet, så skal man kontrollere, hvor meget vandniblerne giver. Og det er bedst at kontrollere vandsystemet, når der er et højt aktivitetsniveau på vandet. Det kunne være samtidig med, at man vasker, eller der bliver foret i nogle andre stalde, så kan man se, hvad vandniblerne kan give. I tilfældet her, der kan man bruge et ur og en mælkekarton, og så måler man vandforbruget, eller hvor meget vand en vandnibel giver i 1 minut. Som I kan se på billedet her, så er der nogle grundregler for, hvor meget vand en nibbel skal give til forskellige grise i forskellige størrelser. Det er også vigtigt, at man lige kontrollerer, hvad trykket på niblen skal være. En klimagris, der må det maks være 500 gram, der skal til for at trykke niblen ind, og op til slagsvin, der snakker man op til kilo til 5-1,5 kilo. Vi har også en fingerregel, der siger, at en gris den drikker 10% af dens vægt i vand hver dag. Vandnibler de skal placeres i forskellige højder i forhold til grisens størrelse, og må gerne forskellige steder i stien, så der altid er mulighed for, at grisene kan komme til at drikke vand. Og så skal man lige huske, at lavt vandindtag er lige med lavt foderindtag. Og lavt foderindtag, det er lige med dårlig tilvækst og et for højt foderforbrug.